Grisen Grønte gik en dag og grise sine tæer. Så kom Grøntes mor og sagde, kan du så lade være? Grise passer ligesom dig, skal være små og fine. Der kom Grisen Grønte, altså satte den til at grine. Hihihihi, ha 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 ha, oh. Grønte sagde, ved du hvad, når jeg engang bliver stor, bliver jeg nok til flæskesteg på menneskernes bord. Folk vil have mig meget lækker og med sprød og svær. Men derfor bokker ingen, der vil æde mine tæer.